mit navn er Shay Farms, og i dag vil jeg spille Farming Simulator. Som I kan se, så er jeg lige begyndt, og jeg er startet på en map, hvor der simpelthen er klar til at blive høstet, så det tror jeg simpelthen, det er det, vi gør. Jeg tror, jeg vil lave nogle flere serier, men det kommer an på, om I kan lide mine videoer. Altså, men husk nu, jeg hedder Shay Farms, og det er det, jeg hedder. Men ja, det er nok det her, det er bare en lille test, vil jeg sige. Fremover der vil jeg lave ordentlige videoer, så jeg vil bare sige hej. Så er vi inde i spillet. Jeg er lige en nybegynder, så det kan godt være nogle gange, jeg kommer til at sige nogle forkerte ting. Men det er nok også det. Ja. Jeg bruger mest mit rat og min speeder, fordi at selvfølgelig er det mere realistisk. Jeg er ved at køre ud med traktoren for nemlig at kan høste. Og jeg tror simpelthen også, at jeg vil spille Gmod i den næste serie. Og det bliver meget sjovt. Og jeg har en god ven, der måske vil være med. Men ja. Som I kan se, er jeg på vej ud med traktoren for at komme ud og køre og høste. Men altså, det kan godt tage lidt tid. Så måske laver vi sådan, at vi sprutter lidt frem, så I ikke behøver at sidde og kigge på sådan noget kedeligt noget først, når vi går i gang med høsten. Så ja, vi sprutter lige lidt. Jeg ved ikke, hvad fuck jeg skal sige. Men fuck det. Hvad fuck er lortet? Hvad fuck? Nå, sådan. Ja, vi skal til ud med mig-taskeren. Hvorfor fuck har den ikke nedskærver? Fuck det her. Skal jeg virkelig også købe lortet selv? Helt ærligt. Motherfucker. Det kommer til at tage en evighed. Sådan. Okay. Tror jeg. Yeah. Som vi kan se, har vi en mig-tasker. Ikke den mest bedste slags, vil jeg sige. Nok noget belortet lort, men det starter vi med, så kører vi med lortet. Der er ikke andet at gøre. Ti stille, hund. Ja. Jeg er nybegynder, husk det, okay? Der fortæller jeg ikke så meget. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tale om for helvede. Okay, sjovt. Nu
nu vil jeg måske fortælle om noget privat. Så. Selvfølgelig vil jeg ikke tale noget privat. I skal fucking ikke vide, hvad der er i mit liv. Det er bare. Hvor fuck er det? Nej. Men altså, jeg har også et privatliv. Men det synes jeg ikke, I har brug for videre. Ja. Vi kører så langsomt, som det er muligt. Hvor er min skærebådsvogn? Skal til at høst. What? OMG. Jeg tror nok, at det var det, så jeg vil bare sige, husk at subscribe mig, og hvis I vil, så må I gerne forstå, at I kan være nogle rigtig gode farmervenner, hvis I gider at være søde og subscribe mig. Vi ses til en anden gang. Hej hej!